Kæmpe fornøjelse for Platform og Glassalen i Tivoli at kunne præsentere resterne af Danmarks Radios nedlagte talekor, der vil opføre en lyd-homage-collage til Grønland. Der var engang et lille kongerige, der hed Danmark. I Danmark boede danskerne, og de sejlede til et land langt mod nord og tænkte, her er der ingen, der bor. Det napper vi. Dengang var det noget, man gjorde tit. selvom det tilhørte nogen, der hed Inuit. I 300 år blev de Tvangsflyttet, Udbyttet, misbrugt, udnyttet, stykke for stykke, bolet i røven uden samtykke. Men så fik de hele 2 mandater i Folketinget, og Danmark og Grønland levede lykkeligt sammen til deres dages ende. Er Grønland sur? Fordi vi har udraderet jeres kultur? sige undskyld. Det er slemt Er vi har glemt? at få det sagt. Vi har travlt med at få jeres børn tvangsanbragt. Fint. Så siger vi det nu. Klar, parat, start. 1, 2, 10, 2, 4, 10, 9, 7, 8, 7, 5. Winter is coming. Nej, for ice is melting at the poles. Vi forstår ikke jeres sprog. Det er for svært. Det får vi aldrig lært. Men jeres år. Så klap lige kajakken. Knap an orakken. Done is done. Ikke græde over spildt spæk. Den jægerkultur, den er alligevel væk. Og vi elsker jer i bund og under grund. Lantanium, palladium, neodymium og yttrium, frasedynium. Titanium, zirconium, platin og krom og osium og nikkel, fosfor, kryolit og solid diamant. Vi tager bare lidt til os. Og husk, hvad vi tog med til jer. Klamydium. Syfilis. Ium. Gonorrhea. Inum. Tuberkulose. Ium. Og og new public management. Who let the dogs out? Just. Uden jer er vi bare bitte små. Som da grænsen gik ved konge. Danmark, mit fædreland. Nu vær med at blive ved. Vi skal nok sige det uord. Slap dog af. Vi skal nok sige det. Slå op. What? Nej, please, bliv. Vi vidste jo ikke, I ville blive så rig. Vi har hele vejen igennem forsøgt at være rare. Sister, Nej. På den indlandsis er der ingen ko. Luni. Erstatningsansvar!
for splid, strid og kiv. Der er et større perspektiv. Stop med offer. Together, vi kan blive rockstars on råstoffer. Forbundne. Forpligtet. For Frederik. Fam, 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 fam.